Hej, mit navn er Gasko Skånepur, og jeg er fra Sydsudan. Jeg har boet her i Danmark i nogle år, men jeg har med i en forening, som hedder Syddanmark her i Danmark. Foreningen går ud på at bruge nogle brønde i Sydsudan og hjælper de unge, som hjælper de mennesker, som mangler noget rent vand nede i Sydsudan. Så går med og støtte foreningen 100 kroner i halvår og 200 kroner for en hel år.